skal I høre, børn. Nu har I fået supermandspulver. Det er faktisk min far, der har lavet det fra starten af. Men min far havde det faktisk sådan, at han kunne ikke tåle at se nogen, der havde det lidt dårligt med knæene og så videre. Så sendte han dem en posyben, og det gjorde han også til paven nede i Rom. Ja, fordi han kunne se på fjernsynet, at han, når han rejste sig, han havde dårlige knæ. Og han sendte to poser hyben til paven i Rom, og så gik det 14 dage, så fik han svar fra paven, som takkede meget venligt min far og hans familie for, at han havde tænkt på ham. Og han ville tage min far og hans familie med i sine bønner. Ja, så det synes jeg var rigtig, rigtig sjovt. Og det er ikke en historie, det er fuldstændig sandt. Ja. Jamen, farmor Hansen, det var en mand, der var noget kroliv. Og det var noget, der fik sat noget i gang. Der var fuld fart på at have mange gode idéer. Erik var jo som han var. Han kom jo ind i butikken, og så smed han posen med hyben op i kaffemøllen. Og kværne det, og det gik jo ganske glemrende. Det var ikke så meget det, men kaffemøllen var jo på det tidspunkt købmandens allerhelligste. Han fik altså så mange skæld nu, og har aldrig glemt det. Han startede jo hjemme på køkkenbordet, kan vi godt sige, og helt for sig selv. Og jeg må da sige, min kone og mig, vi tror altså ikke ret meget på det, men det var jo, han havde jo da i hvert fald noget at gå op i. Han gik virkelig op i det. Ja, jeg tænkte bare på, at vores svigerfar havde fået sig en lille hobby, som han gik meget op i. Og det synes vi var rigtig fint, fordi han gik jo ikke lige og kæde sig og sådan noget der, så det synes vi jo godt. Og han har jo altid været sådan en opfindertype, så han, vores mor, døde faktisk også på det tidspunkt. Så han blev lidt alene, men han lærte sådan en anden dame at kende, som havde spist råsyltet hybenmarmelade hele sit liv. Og det var faktisk der, han fik ideen til, at hyben det kunne være meget interessant, og der var mange C-vitaminer i. Det var det, hans første tanke var. Man har jo godt kendt hybens skaller til at lave hyben te og sådan noget. Det er jo sådan set været brugt i mange, mange år, men det, der ikke har været kendt, som vi for øvrigt også har patent på virkning af, altså hvor det er betændelseshæmmende. Det er jo de stoffer, der også er i kernerne, altså det er jo antioxidanterne som helhed, og de fedtsyre, der også er i kernerne. Det er helt den helhed, det er, og det var også det, der var min fars pointe, det var egentlig, at det sundeste i det æble, det er jo kernerne. Der ligger jo simpelthen livet, kimene til det nye liv. Og han fortalte jo vidt og bredt om det, og hvor godt det var, og ja, men vi troede jo ikke rigtig på Erik sådan set med det der. Men så gik det nogle år, så kom han jo med sådan nogle mentorbunter check og fik vækstet ind i butikken. Og vi så jo, hvad han kørte i en rød bil, eller varebilen, den der, hvad han kørte op med og sendt. Og bunkerne med check, de var faktisk blevet temmelig store. Ja, og der skete altså noget. Ja, ja, han kørte i sin gamle bil. Og han var faktisk med til den første sundhedsmesse i Danmark. Den var heroppe på, i Langelandshallen, og dronning Ingrid, hun var åbnet den. Og der holdt min far udenfor med sin gamle bil, det vidste hun selvfølgelig ikke. Men det var da så lidt en sjov start. Han mente jo, at det kunne altså hjælpe dem mod smerter, altså simpelthen. For her har jo selv fået det godt. Det er et knæende godt produkt, og det hjælper mange mennesker. Og min kone har ikke været til fysioterapeut med sin knæ siden den tid. Så vi er altså blevet overbevist om det. Min egen kone, som har ligget os, og hun, hvis ikke hun får det, så har hun det skidt. Og det har hun er i mange år, at hun har fået det der. Og det er der mange andre eksempler på, jeg kan give os. Ja, så var jeg i blad. Jeg sagde, hvad har du nu lavet, Erik? Og så viste han os den flotte artikel i familiejournalen. Man havde jo fået mange breve, om jeg dog lige kunne hjælpe ham. Og om det kunne jeg godt, så han kom med brevene, og så satte vi i min stue. Og så begyndte vi jo at sende afsted med pulver. Og til alt held have, så et lille lager pulver, ikke om, men... Jamen, kan du huske,
Kan du huske, vi fik, eller han fik 1 meter brev i højden? Ja, det kan så jeg. Så der var lidt at gå i gang med, og det var med frimærke. Ja, og så kom posten i dag med en stor postkasse, sådan med fyldt med brev også. Jo, jeg kan godt huske det. Ja. Og det var enormt meget. Det var jo en meget mærkelig start, fordi at vi jo slet ikke var forberedt på det. Så det første startede, det var jo sådan set, at vi tømte hele Langeland for frimærker. Så var der ikke flere tilbage. Og det næste var jo, at vi så heller ikke havde flere, eller min far havde ikke flere bær. Jeg kan huske, for da jeg var en 11 år eller sådan noget, der passede det med, at der var rigtig gang i hyben, og folk kunne komme her, og så havde de plukket en masse hyben, og så kunne de få varet det, og så få penge for det. Og jeg kan huske hele vejen, at vejen herop, den var fuld af folk, der bare stod i kø for at få varet alle deres hyben, de havde plukket. I løbet af en uge, så fik vi simpelthen så mange hyben, så vi havde ikke penge til at købe flere. Så lavede han jo så sine egne maskiner og begyndte at kunne lave det i lidt større stil. Vi står nu her ved en af min fars gamle maskiner. Han har været fantastisk til at bruge genbrugsting. Og det første, han faldt over, det var sin egen gamle kommode, som han havde fået i konfirmationsgave. Og så tog han så og skar hul i den op for oven, og tog de andre skuffer ud, men lå den nederste skuffe blev i kommoden. Så lavede han hele det her sigteapparat ovenpå, med hjælp af en gammel motor fra en vaskemaskine. Og ideen er, at det kommer i her, og så klødpulver, det går så ned i bunden af kommoden, og det færdige produkt, som er klar til formaling, skulle egentlig gerne komme ud der. Nu kører vi jo lidt anderledes i dag, men den virker faktisk rigtig godt. Vi starter jo med at lave planterne. De blev så produceret som stiklinger i et stort rosengartneri, hvor vi får dem produceret, og så får vi dem over og planter i vores eget system. Som I kan se, der er brugt folie, og det er jo fordi, at for at hindre, at ukrudt og så videre skal gro i det, særligt de første par år. Og vi har nu den mest moderne teknologi, så vi har et GPS-system, som simpelthen er koblet til traktoren, så den styrer helt af sig selv. Vi står nu her i en af vores plantager med hyben, og vi har ca. 200 hektar i øjeblikket, hvor vi laver kontrakter med landmænd, som så planter og investerer i plantagerne. Og vi er nu lige her i høstsæsonen, her i oktober måned, hvor vi starter. Så vi er fuld gang med at høste hyben. Nu er bærene høstet, og der er jo stadigvæk lidt gren og lidt forskellige også nogle bær fra sidste år. Og det går så direkte på fryshus, hvor det hele blev frosset af, hvor de så også blev lasersorteret. Sådan at vi kan sige, at der kan vi sortere dem på farve. Og efter det kommer der endda et bånd, hvor der står 10 medarbejdere og sorterer, hvis der skulle være et enkelt. Og så bliver det endelig genfrosset igen, og så er de sådan set klar til os. Så henter vi dem derover i frossen tilstand og hjem på vores eget fryshus efterhånden, som vi tørrer dem. Efter tørring, så har vi egentlig granulat, som vi så egentlig godt kan have på lager i temmelig lang tid, for der sker ikke så meget med antioxidanterne der. Så formaler vi det, og det gør vi så efterhånden, som vi sælger det, fordi at det er der, det begynder og gå lidt ud over antioxidanterne, efter at det er formalt. Så bliver der taget prøver af det, sendt til analyse med hensyn til bakterier, gær og skimmel, og så efter, når vi får dem tilbage, så bliver det frigjort på den måde. Så det er hele vores HACCP-system, der sikrer det. Og så er det jo klart, at det står så i 300 kilos store kasser. Der kan det så derfra blive pakket enten i bulb, som vi sælger nogle steder, hvor de selv producerer deres kapsler, eller vi laver det i færdigvarer og sælger det direkte som kapsler eller pulver. Jeg har jo levet i det her i hele mit liv med ham selvfølgelig, fordi det var jo ham, der ligesom i hvert fald skrev under på, det var min far. Og det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om. Men
Altså, det er jo den der... jeg er måske ikke så meget opfinder, som han er, men jeg er måske lidt bedre til at få det ført ud i livet, fordi en rigtig opfinder, som han faktisk var, han giver egentlig ikke at arbejde med det, når først han er færdig med det, så vil han prøve noget nyt. Så der er jeg nok bedre til at så holde fast og så få noget ud af opfindelsen. Nu har vi jo altid arbejdet sammen, lige fra vi var helt unge. Ja, vi har ikke prøvet andet. Nej. så det ved vi ikke. Så vi sover dog stadigvæk sammen også. Så. Det har vi ikke haft nogen problemer med. Jeg har jo arbejdet her førhen som ung, efter skole og sådan noget. Og det kunne da være rigtig godt at komme tilbage, og jeg kendte det jo herude, og det kunne være spændende. Og min mand arbejder også herude. Og jeg synes, det er sjovt nu, vores datter kom med ind i det også, fordi hun var jo en anden uddannelse. Men så lige pludselig, så havde hun faktisk lyst til også at komme med ind. Vi er da selvfølgelig også glade ved vores svigersøn, jo, som han var også god til sprog, og han var læreruddannet og det hele, så jamen, jeg kan jo ikke forlange det bedre. Det er jo et helium. Jeg står jo for vores emballage, jeg står for vores etikettering, og så står jeg for fødevarekontrol, eller for fødevaresikkerhed og kvalitetskontrol. Fordi nu små børnbørn siger også, at vi skal også arbejde med hyben, når vi bliver store. Så det får vi se. Der er ikke nogen, der bliver plæget til, at skal fortsætte med noget. Altså. De skal ikke gøre det for vores skyld. De skal gøre det for det, de selv synes det.